Dags. Jeg hørte om omkring den her med Christian Hennekamp-bladet. Det blev så også spændende ud. Men fordi jeg vil gerne tænke mig at være med kendte YouTuber. Jeg vil gerne være. Men hvis der er nogen, der vil gerne subscribe, så gør det lige nu. Det er super fedt at gøre det. Du kunne være så nice, kunne gøre det. Så det er derfor, at jeg tænker på det. Så ja, det er derfor, jeg vil have det og snakke om i dag i aften. Fordi i morgen, fordi der er fest, det er Halloween faktisk. Og jeg har fundet en rigtig god kostyme. Simpelthen, det kan du også se her. Jeg lurer lige her. Med fake blod. Halloween. Ja. Så det sker jeg nogle gange. Fordi det er faktisk på min firma arbejde. Det der er fest. Så det er der sker. Så. Og så, jeg kan håbe, at det får i dag. Og subscribe og like. Tak.